Ja, det er spændende. I kører bare løs. Altså, hvis I vil have den rigtige definition, så skal I, slå op i ordbogen, men den definition, politiet de bruger, det er jo nogen, som ikke er almindelige fodboldstilhængere, men nogen, som udøver vold og trusler i forbindelse med en fodboldskamp. Det er dem, vi kalder for hooligans. Jamen, jeg tror, der er noget særligt ved det der fodboldsmiljø, der gør, at det tiltrækker nogle bestemte typer, som egentlig ikke ønsker at gå til fodbold, men mere søger det her sammenhold, der er blandt de her grupperinger. Så jeg tror, det er sammenholdet og action. Det skal man nok også huske på. Og vi har gjort meget, både som politi, men også myndighederne, altså med ny lovgivning, som gør, at det er sværere at kunne lave de her ting uden at blive straffet. Der er kommet rigtig meget ny lovgivning på området. Der er hårde straffe. De må blandt andet ikke fyre pyro af, altså fyrværkeri. De må ikke maskere sig. Der er blandt andet sådan noget, der hedder adgangsforbud til fodboldstadion. Der er lavet lovgivning omkring automatisk ansigtsgenkendelse. Politiet har nogle helt særlige værktøjer for at kunne håndtere dem, altså nogle mobiltaktiske indsatsprincipper hedder det, måder, hvordan vi håndterer de her hooligans til en fodboldskamp. Så der er rigtig meget, både politisk, altså med lovgivning, og så er der også hele den politifaglige del. Ja, hvad er straffene for hooligans? Jamen, det er meget forskelligt, hvad man nu laver som hooligan. Hvis man nu bare brænder noget pyro af, altså noget fyrværkeri af, så er det bøder. Og det er det også, hvis man egentlig forsøger at komme ind på et stadion, selvom man har forbud mod at komme der. Så kan man faktisk også blive dømt og ikke må opholde sig tæt på en fodboldskamp. Og hvis man så i forbindelse med en fodboldskamp udøver vold, jamen så er det noget helt andet. Så er det straffeloven, vi taler om. Så er det ikke kun bøde længere. Så risikerer man at få en fængselsdom. Så det er alt fra bøde til fængselsdom. Ja, synes du, at straffene er passende, eller skal de være højere eller lavere? Altså det synes jeg, det må være op til politikerne og borgerne at bestemme det. Vi som politiet er jo altid uvillige i den henseende, så vi forsøger bare at påse, at de love, der så er blevet besluttet, de bliver overholdt. Men man kan jo en gang imellem godt tænke, om det virker, når man nu bliver ved med at bruge så mange politiressourcer på de her fodboldskampe med de her, der vil ballade, om det overhovedet har nogen effekt. Men det skal man næsten spørge nogle politikere om. Ja, hvis du selv har noget, hvis du har selv noget at tilføje i forhold til hooligansområdet, vil vi meget gerne også have det med. Ja, altså jeg synes, det kunne også være interessant for jer at vide, det er, at politiet de bruger rigtig mange ressourcer på det her. Prøv at tænke på sådan en almindelig fodboldskamp, og det er hver gang, det er jo typisk i weekenden, der bruger politiet rigtig mange ressourcer. Og det gør så, at politiet ikke altid kan komme, når andre borgere har brug for hjælp. Og så synes jeg, man skal prøve at kigge på, om det er rimeligt, at politiet skal bruge så mange ressourcer, fordi der er 22, der skal rende rundt og spille fodbold, eller om klubberne skal tage langt større ansvar, end de gør i dag. I udlandet for eksempel, der betaler klubberne selv for det forbrug, de har af politifolk. Det kunne også godt være, at man skulle indføre det i Danmark. Ja, Tak. tak for det. Ja, var det nok? Det var det. Ja, det var, Ellers så er I velkommen til at vende tilbage, hvis I har noget opklarende. jo, selvfølgelig. Det skal vi nok Det gøre. er godt. Held og lykke med det. Jo, tak Tak. for det. Det er godt. God dag. Jo, tak i lige måde. Ja. Hej hej. Hej.